someone don't help you, when someone don't help you through the rain, when feelings don't matter, and everything's nothing but a game, game. Jamen, så kører vi. Og god aften alle sammen, og velkommen til endnu en livestream med For Knæk Cancerens Skyld. I dag, der skal vi jo... Der er ikke lyd på, der er masser af lyd på lige nu. Det var fordi, jeg slukkede musikken, og så skulle der meget gerne komme en masse lyd. Og Pelle Holm og Chicken og Chicky og Gubbi Stig er med i dag. Holdt sig selvfølgelig bare. Og Anker. Anker også med jer. Anker også med. Anker. Kan I se at komme i gang? Klokken er 7 om morgenen, og I skal bare se at komme i gang. Det er da 7 om aftenen. Så, det er 7 om morgenen. Vi har fået 10 grader i jorden, og jeg skal ud og sået en masse. Der er ikke en masse, jeg skulle have sået de to marker, vi mangler. Og det tør Holst godt overlade til mig, fordi Holst han er jo nemlig på arbejde. Og så skriver Christoffer hej, og han er ikke Christoffer. Og MS Lingedag skriver hej, og så skriver han, der ikke meget lyd på, men det skulle der da gerne være nu. Nu er vi da gået i gang, det skulle der da gerne være lyd på. Og hej Christoffer. Ja. Og de vil gerne sidde heroppe i rummet sammen med mig, det håber jeg ikke, det gør noget for jer. Ellers må I sige, hvis I snakker for meget, de der unge mennesker der. Ja, der, der er jo åbenbart lige køkultur her. Nej. Jeg skal sådan set ind her på min egen gård og hente noget herinde. Og MS han skriver, at der er fin lyd, og det var mega godt. Nu må vi se, jeg har slet ikke været inde og kigge på knækkanterne i dag. Om der er sket noget siden i går, men i går nåede vi op på næsten, var det 1800 kroner, tror jeg det var. Ja. Og det er super, super dejligt. At vi kommer så højt op. Men vi vil jo gerne endnu højere. Og det håber jeg da også, vi kommer. Det er i hvert fald det, der er planen. Det er simpelthen, at jeg kommer ind her. Ind på deres skor, for jeg kan komme til kærbord på ham. Og lige skal fjerne en rydde lidt op her, tror jeg, fordi så kan jeg da ikke... Sådan der. Nå, men jeg kan ikke bare sætte den her. Lød den bare lige der. Jeg tror lige, jeg skal ud og fjerne den der af Holstes, hvad laver han der? Lige ud og fjerne den her Holstes traktor der. Ej, jeg kan måske lige trække den vej. Den er jo ikke tung, den her. Jeg kan lige trække den midt ud. Hvorfor skal der også være vådt i jorden nu? Nu er vådt græs midt inde på marken. Hvordan er det bare tørt? Nu er de vådt græs. Det kan jeg ikke gøre for. Du klager os over alt. De klager over alt i øjeblikket. Og du må ikke spørge overfor. Ja, har du nogensinde hørt en anden mand, der siger, at vejret det er godt? Ja. Hvorfor kan min traktor ikke køre? Så er du i hvert fald... 3G og så skift. Ja, det ved jeg godt. Men den kunne ikke starte, vel? Det er fordi, den er så gammel. Ja, den er gammel. Hvad hænger jeg nu fast i hævet? Der var 3. Hænger jeg ikke fast i noget, gør det? Er vi ikke færdige med ballerne, Pelle? Jo, det er jo ikke så godt lave det her, tror jeg. Sådan. Jeg køber altså lige en større traktor. Og vi skal også ud nogle majs, kan jeg se. Og det skal vi over på den lille mark, vi har herovre. Wow. Hvad? Pelle, jeg køber altså lige og vi skal lige nå have... Jeg skal ikke være en stor. Den står herinde. Nej, nej. Du sælger heller ikke det, vi er tilbage fra. Det andet map, der står lige herinde. Det skal jeg til. Den sidste palle. Det tager lige lidt tid, inden vi kommer igennem det der, kan jeg se. Vi hopper igennem herovre. Det er nok lige så nemt. Og det står lige herinde. Fint, så gerne, så fingeren trækker ud for mig. Så skal jeg bare lige have det. Ind i maskineriet her, den skal bare stå der i døren her. Der var en bil. Det var da mega godt, de gider hjælpe mig heroppe i dag, når ikke holdt sådan her hjemme. Det er godt, ikke de gider hjælpe mig. Vi er i gang med at... Sådan der. Nu må vi lige fylde op. Er I mere snit? Mm. Ja. 240 liter korn i den her. Ja, der er bare den stød, du skal nok... Det var ikke meget. Og den er sådan lidt livsfarlig, men der er hverken... Jeg skal hellere, jeg må lige passe på, fordi der er hverken afskærmninger eller noget på her. Ja, jeg du må ikke håbe, at arbejdstilsynet kommer forbi. Hvad siger du, Pelle? Sådan, ja. Jeg er ikke kommet. Og så skal vi her. Ja, men... Og så er mig her på vores... Mark 53, tror jeg. Ja, hvis du ikke har noget at lære, må du godt. Jamen, ja, det har jeg ikke. Så skal vi op og smide mig her. Det har du, Pelle.
Og hvad? Eller han vil hellere hjælpe mig. Jeg har faktisk ikke tid. Jeg er i gang med noget andet lige nu. Så kommer jeg. Jeg har ingenting. Chicken kommer. Chicken.dk. Det er mig. Så er det to vågne. Har I så travlt, eller har I så lidt at lave da? Så I bare tid til at sidde der og lave ingenting, eller hvad? Jeg laver noget. Ja, jeg er fuld i gang. At snitte noget græs. Så jeg er ved at så, og så skal jeg, når jeg er såret, så skal jeg ud og sprøjte, og så skal jeg... Der er virkelig mange ting. Jeg er jo helt alene jo. Det er jeg hele ugen. Jeg er enespænder i dag, så jeg må... Det vil sige, det er jo lige indtil... Jeg ved ikke lige hvordan, men... Jeg prøver at gøre det igen på fredag det her. Jeg er godt nok ikke hjemme, men jeg prøver simpelthen ikke, at jeg kan få livestreamet fra min lille bærbare. Nej, jeg kan ikke livestreamet, jeg kan spille med. Da, Victor! På fredag. Hvorfor kan du ikke livestream? Fordi der er jeg nede i campingvognen. Nå, tak ikke. Så kan du lave livestream fra campingvognen. Ja, det vil du ikke se, Pelle. Har I et stykke pizza inde i jeres bolig hernede? Så, men jeg kan da gå ud for live, for han live, eller live. Folk tager en livestreamer på. Live tager en livestreamer. Ja, live tager en livestreamer. Og nu engang kommer hjem fra arbejde. Han er nemlig også. Jeg vil med live. Ja, live fjernelsen, han er ikke på lige nu. Han har været på arbejde, det ved jeg. Altså, har I et stykke pizza i jeres hus her nede på den anden gård? Nej, vi er ikke med pizza, Signe. Har I ikke? Pizza. Sådan, ja. Det er mig, det er Mark, jeg kunne ud på her. Wow. Hvad er det? Hvad? Jo, vi har problem. Mark, har du problem? Hvad nu? Hvad er problemet? Jørgen, han sover over bygget. Jeg bruger katsot. Så må du ud hjem og hente en havre, og så går vi. I kan bare køre op til mig og hente en havre. Hvad har han lavet? Har han sovet parkeret? Ja. Hvad har du sovet, Victor? Only i stedet for Vesta. Det betyder ikke noget. Jo. Jo, så skal vi til at andet muligt. Gidt med det, Victor. Så bliver det sjovere, når de skal høste, der er tre forskellige ting på marken. Nej. Ja, nu er du i hvert fald dækket op. Jeg har også tænkt mig heroppe på den mark heroppe ved Holst her. Den har jeg da også tænkt, hvordan de skal have en fed omgang kører her. Kører du, Sigge? Fordi han får godt nok noget at lave her, når han kommer tilbage fra arbejde her. Men Har I green contract? Ja. Ja, det har vi alle sammen. Og det er... Den er lidt og Rasmus 2020, hvad laver Holst? Han laver juice lige nu. En masse lækker dejlige Rynkeby juice. Chicken? Ja. Jeg tager først rundt. Da han arbejder på Rynkeby og på arbejde om eftermiddagen. Den ene uge. Væk. Og det... Nej, den her. Var han desværre også nødt til nu her, selvom vi skulle livestream, så må han jo køre på arbejde. Men det er nok også lidt vigtigere. I hvert fald, hvis man skal have mad på bordet, så er det nok vigtigt, at man har et arbejde, men man bare sidder derhjemme og laver ingenting. Det kan man ikke rigtig leve af. Så der skal have lidt penge på bordet. Via noget dansk arbejde, så... Ja. Det var mærkeligt, hvis det var engelsk arbejde. Det er ikke også. Men man kan sige, så kan det her livestream og YouTube, det må så komme i en anden række. Der er det jo ligesom. 2 sekunder, Tiki. Jeg vender. Ja, Mutti skal have hjælp efter svinen. Jamen det får Mutti da bare. Og hvad hedder Mabe? Kan I huske det, drenge? Squeak hedder den til. Squeakwise. Squeakwise, eller sådan lignende. Det andet, det hedder Novowise, og det hedder Squeakwise.
Det er fordi, det er sydpå, og det andet og Moody, hun har problemer med lyden, skriver hun. Det er nok lyden af en campingvogn, der. Det er campervognen. Ja, det er campervognen. Ja. Det er campervognen. Det er nok, det er nok fordi, hun har glemt headset herhjemme. Kan vi ikke bare spænde den fast bagpå? Det hjælper ikke noget, for dem er hunden. Det kan den ikke, fordi det ikke bliver rigtig i vognen. Her, tag min. Ja, den burde godt. Den burde faktisk godt på træ. Er det sådan en der... Jamen... Ja. Den har en rigtig rosa-vogn, der. Men det er sådan en. Jeg har da også en rigtig rosa-vogn. Eller en polsk vogn. Så kan vi køre først træk med den, eller? Hvor er det en rosa? Den er blind. Den er blind. Kan du ikke tage den på, Sigge? De kører sgu da heller ikke afgrødende ned. Hvorfor kører jeg ikke bare lige? Og man kan få mappe til PS4, det ved jeg faktisk ikke. Hvis det ligger på Modtop, så kan man se det. Ja, hvis det ligger inde på... Jamen det gør det, det ligger inde på Farming's eget hjemmeside, så det er højst ting, du godt kan få det til PS4. Jeg har ikke, har ikke studeret det, men... Nu hurtigt kører vi, Sigge. 9! Jeg vil næsten tro det. Når den lige fanger din vogn her. Med så... Og MS han skriver, ja Rasmus, det kan man. Og men så glæder jeg nu her til om en måned. Og jeg har... Eller halvanden, når det nye Farming 22 kommer. Det bliver det godt. Det bliver det rigtig godt. Så kan vi jo spille sammen, alle sammen, uden som du spiller på PlayStation 4 eller PlayStation 5. Eller du spiller på Xbox, eller du spiller på PC. Så burde det være lavet sådan, så vi kan joine hinanden, uden til hvad. Så det bliver super... Kan du det i 22? Det kan du nemlig i 22'erne, ja. Så skal det bare være sådan, at du kun... mods ind for modhop, eller så bliver det alt muligt USB-sticks, værker og alt muligt. Jamen det er jo så ikke... Altså det er jo ikke vores problem. Jeg ved ikke, hvordan den nye PlayStation 5 den er lavet. Om den er lavet med en ordentlig harddisk i, så... Jeg har lavet med 2, 1,5 ved jeg i hvert fald, til at det har jeg ikke helt... Det ved jeg, fordi det er min PlayStation også. 1,5? Ja, vores PlayStation den har jo også 1 GB harddisk i. På 4. 1 terabyte. 1 gigabyte? Ja, det ja 1 terabyte selvfølgelig. Jeg tænkte også bare... Og bæveren kan man være med. Det kan man desværre ikke i den her. Men lørdag den 30. oktober, når vi livestreamer til den store knæk cancer, livestream der, der også kører i fjernsynet, der kan alle joine. Tiden fræser. Men det bliver ikke... Ja, det bliver ikke i det map her. Det bliver et helt andet map. Wow. Og lige hvad det er for net, det ved vi ikke nu. Det kunne måske være, at der var nogen af jer, der havde en mægtig, mægtig god idé til, hvilken map vi kan spille på. Hvad hedder det? Til den store livestream den 30. oktober. Så må I endelig gerne komme med nogle fede forslag. Om vi skal... Hvad I kunne tænke jer at se. Om det skal være med de største maskiner, du overhovedet kan finde, eller om det skal være noget gammel skrammel, vi skal køre med, eller hvad det skal være. Det synes jeg ikke er flov at være med til at bestemme. Det vil være super fedt, hvis I har nogle rigtig gode idéer til det. Jeg vil sætte lys på alle de traktorer, vi skal bruge. Og andre gange, så vil jeg lave lys på alle traktorer, det var da mega godt, så lys på, så vi også kan se, hvad vi kører og laver. LVP19.dk kan spille på. Anker, har du også lavet ja, sådan noget på den? Jeg tænker lidt, det kan... Altså, chatten kan vel være med til at komme med nogle idéer til. Ja, så skal jo Carl Emil Frederiksen selvfølgelig MPV... Det er næsten fuld. MVP19. MVP19. Men jeg synes, det, at vi kan da spørge af derude. Hvad? Det kunne være, der var nogen, der lige sørger med et eller andet. Super, super godt map. Eller et eller andet, de godt kunne tænke sig at se, vi havde lov kørt med. Mit safe game på en rejsbak. Pelle, de 500 mods, du har med inden, kan vi andre altså ikke nå at få hente inden på 30. oktober, vel? Det er altså kun 499. Okay. Ej, det hjælper os ikke på det. Ej. 232 mods, eller sådan noget. Så bare køre over en anden side. Men jeg læste lige på Facebook i går, der var kommet et nyt map, man kunne hente. NH-mappet, eller hvad det hedder. JH-mappet.
Ja, det er jo nok sådan lige. Det er ikke multiplayer. Vi kan ikke få køre på det. Hva? Vi kan ikke få dyr på det. Jamen, der er nogen, der har siddet spillet på det i lang tid nu, eller de så ud, så alle kunne hente det. Nej, altså, de er først lige blevet færdige med det. Nej, de er heller ikke færdige med det endnu. Du kan ikke få dyr i. Nej, det kommer heller ikke før 22. Hvorfor kan den ikke fange mig? Det ved jeg ikke. Jamen, jeg ved ikke. Vi må se, hvor mange bedmaps, der kommer til 22. Jeg har også tænkt mig at prøve at lave forsøg på at lave Skyerø. Jo, det gør det. Jeg ved, der kommer noget lignende det, der hedder Middelbær. Der kommer også nogle rigtig fede maps til 22'eren. Det hedder måske ikke lige Middelbær, så hedder det måske noget andet. Hvor man kan kandelin. Både lave... Jamen, de har faktisk også lavet kandelin, hvor du kan komme ud og slukke ildbrand i kandelin. Ja, jeg vil hellere køre høstmark. Der er jo entreprenørarbejde og kommunearbejde og sneskov, og jeg ved ikke, der er en masse inde på. Man kan finde inde på. Mark 24 inde på. Nu fik jeg så den der. 200 hektar jo. Jeg er 53 med. Og hvad var det så for en, jeg skulle så? Det giver da okay, det her. Kan I huske, hvor jeg har marker henne? Ja, på mig. Det er op på mark. 161. Det er op ved Anker. Det er helt op ved Anker. Hvad skal vi gøre? Bum, bum. Jeg skal du op ved mig. Jeg skal op og så. Nå. Hos mig? Jeg hedder du Anker. Jeg kan ikke huske, hvad jeg skulle så. Ups. Så er jeg blevet. Så er jeg blevet. Jeg må hellere lige fylde såmaskinen op. Du kan bare køre og tage det, tror jeg, hjem til mig. Hva? Jeg kører lige forbi min egen. Jeg kører lige forbi min egen såmaskinen. Det er lige 300.000. Det er 3 millioner. Anker. Og så på mig, eller hvad? Ja. I skal også huske, at I skal hente det græs ned af mig, ikke? Jo. Hvorfor? Jeg skal ikke have såret nu. Jeg synes, du havde travlt, Brian, og nu kører du rundt og hjælper folk, og du er enig. Jeg kører ikke rundt og hjælper folk. Skal du ikke se støjebønder? Jo, for mig selv. Jo, for mig selv. Og MSN, du skal jo passe nu på, ikke dårlig trænger dig med alt det arbejde. Tror vel, han sover. Jamen, det gør jeg heller ikke. Ja. Nu er det hele jo ligesom. Jeg sover ikke. Jo, klar til hold, så han kommer hjem. Blanker. Blanker, anker. Blanker, anker. Op, jeg er kommet med 200 på regnværken. Så fræseren kan se, hvor godt det er at gå, Tjek. Ja, det ser rigtig godt ud. Uha, du dejligt. Jeg kan lige se den der fine snitter der. Den skal jeg skulle se fine, den der. Den må vi ud og kigge. Okay, jeg den ved ikke kan lige, godt hvad det er for en klods, der han kører rundt med der. Ja, ja, det er det er en eller anden gammel... Det kan jeg komme og skubbe på dig. Det kan godt være lige her, hvor jeg holder nu... Den ser da meget fin ud. Hvis han nu lige holder stille, så vi lige kan komme over og se den en gang. Og se om den er lige så farlig som alt det andet. Prøv lige, hvordan det hele kører rundt herinde. Hvad tager en tur? Ja, jeg må godt komme ind og kigge, siger han. Så jeg skal lige ind og kigge i den her. Ja, så kan jeg køre lidt. Og vi starter den. Der døde den. Ja, så bare tænd. Der døde den. Tænd. Herborg, så lige fyld tingene, så viser alle de andre, hvor han skal liste af. Jeg har ikke engang lovet endnu. Så sætter vi Herborg ned. Og så prøver vi lige at køre lidt her. Den er lidt følsom med bilen. Sådan der. Den er mega fed at køre med den her. Ja, hvis han kører med to kasser på, så kan han have to gange græs. Det var da smart. Det er det, jeg siger. Det er en russervogn. Så skal han jo lige... Så må Sigge hellere oversætte den her igen, tror jeg. Det er russervogn. Er det en russervogn? Det er familie med dig, Victor. Sigge? Ja? Vi skal køre med kover på vores vogn. Hvad skal vi køre med? Kom. Jeg mistede 400 liter græs på at køre med den bak der. Bare? Ja! Den ved jeg ikke. Nå, nu kan Sigge overtage her igen. Så skal vi ned og finde vores eje hernede. Og så skal vi ud og have... Når du er deroppe, Anker, så skal jeg vise dig, hvor hende der. Ja, det ved du sikkert godt. Jo, ja. Jeg ved godt, hvor den bunker... Jamen, har du tabt græs op ad vejen, eller hvad, Anker? Det tror jeg.
Fordi jeg havde fuld. Jeg havde 21 liter. Kun 21 liter græs. Ja, og jeg har 20.685 nu. Jeg havde 21.000 før. Jeg skal lige vende. Okay. Jeg tror, jeg lige skal ned til forhandleren og snakke med morgenen og Uchat. Ja, den skal Tom Rasmus skrive, den skal have 25.000 liter græs med. Jeps. Det skal den nemlig. Okay, jeg kan huske, hvor jeg er henne. Du er i Danmark, og du sidder og... Ja, jeg kører ned i Polen lige nu. Så langsomt, som jeg kører med den her, Sigge. Jeg tænker på kronevognen. Hvordan kan du så sidde derhjemme, hvis du kører i Polen? Jeg kører jo i Polen i spil, ikke også? Pelle. Jeg kører i Polen, det er Pelle, kan du ikke lige sige dit nummer der til Knæk Cancer? Jeg kan ikke huske det. Det kan jeg da heller ikke. Det kan ikke Pelle heller ikke. SMS-koden KC30 05 25. Ja, hvis man vil donere 100 kroner på SMS, så er det KC30 05 25. Det skal sendes til 1277. Det koster selvfølgelig 100 kroner plus almindelig SMS-takt. Yes. Og vil du donere lidt mere end 100 kroner, og man tænker på, jeg har helt vildt mange penge, det vil jeg gerne smide efter Knæk Cancer, så kan man gøre det på MobilePay. Så er valgfrit beløb på 82 87 57, og der skriver man selvfølgelig også KC 30 05 25 i kommentarfeltet. Ja, jeg har lidt problem med at komme op ad bakken. Nu har jeg mistet endnu mere. Ja, det skal jeg lige se her. Vi skal den vej her, tror jeg. Der er noget galt. Hvor kører du ind, Anja? Og kører du ind i hækken her? Den er udsat. Ja, min vogn er udsat. Ja, du må da tage det et eller andet sted. Ja, altså nu har jeg en til at køre bag ved mig. Nu har jeg altså næsten mistet ton. Jeg tror, jeg stopper her. Victor, hvad er hele vejen? Du er ikke her, Tine? Jeg kommer lige op og kigger. Hvor er det godt, at jeg kunne finde helt herop, tror jeg. Jeg tror, jeg er her ved skærmen. Jo. Det ser meget rigtigt ud. Hvordan kan du miste et ton opad? Det ved jeg ikke. Jamen, det må jeg ligge på vejen et eller andet sted, hvis jeg har mistet et ton, jo. Det kan også godt være, at det ikke kører græsen og være så vådt. Jo, jeg tror godt, jeg ved, hvad der er. Hvad nu? Jeg tror, de lader det meget, altså. Efter de nye opdateringer med season, jo. Så kan det jo godt passe, når man kører med så stejlige bakker. Så ryger det ned. Åh, så sker den vej der. Jeg ryger det så af. Det tror jeg, det er. Hvad laver du? Hvem er blå der? Hvor er heroppe af dig? Jeg er ved at rive sammen. Nå. Jeg venter lige med den der, vi har lånt af Anker, fordi der er... Vådt? Ja? Ja, der er for vådt der. Jeg vil lige have knaldet. Skal ikke have slip mod med ind. Jo, måske lige, tror jeg. Jeg kommer ikke til at lave andet med at sidde fast. Vi skal have real mod med ind. Real mod? Det der slip mod. Real mod, det der sådan, vi sidder fast, når det regner helt fuldstændig. Ej, så kommer I da aldrig op ad bakkerne her. Ja, det er kun, når det regner. Hvis I tager lidt real mod med. Prøv at tænke på, hvis I kommer kørende med jeres gamle skrammel af en masse færgelsen, så kan jo... Vi har ikke noget skrammel med en masse færgelsen, så holder du altså op. Vi har nogle rigtig fede traktorer. Hold da mig. Alle sammen. Nej, den der endgame der er for stor. Endgame, der er for stor? Vi har da ikke nogen endgame traktorer med, der er for stor. Nej, Sigge. Nej, så skal jeg ikke ligge og køre ind i mig. Og så skal jeg bare rundt der, og så skal jeg bare hoppe af. Jeg skal prøve at ture på ben. Hej. Og hej med dig, ture på ben. Det er nok en, der er god til at løbe, Pelle. Der er en, der hedder ture på ben, der lige kom ind. Er du ikke jeg tror, det er en, der står Torben med? Løbe, så. Sådan noget, der hedder ture på ben. Ja, jeg har det især en dårlig nyhed. Jeg er ikke med den 30. til den store donering. Er det en dårlig nyhed? Ja, jeg har spillet i 6 timer, altså håber I vil nu. Ja, men det er jo, altså vi livestreamer fra en gang over middag af, og så til klokken, meget sent om aftenen. Og der bliver selvfølgelig nogle pauser indimellem, og der bliver også nogle små pauser, og der bliver også en stor pause. Og den store pause, hvad siger du?
Hvad skal der lige fra Victor der? Kan du sige noget, eller hvad? Ja. Nå. Så vil jeg prøve at være live, hvor jeg står op, indtil jeg ikke må spille mere. Altså, det vil så sige, Pelle, de 5 minutter, du er vågen, eller må spille i, det er ikke noget, der er lagt din mop for. Jo. Det skal jeg nok ringe og aftale med din mor. Jeg glæder mig til at se den John Deere oppe i de bakker dernede. Det gør jeg da. Hvor er det lille John Deere på en? Vi vil selvfølgelig holde et par små pauser undervejs. Og når vi når hen omkring spisetid, så bliver der selvfølgelig lige en lidt længere pause. Men der skal vi nok sørge for noget underholdning, så I ikke forlader kanalerne. Der bliver en eller anden fed underholdning på YouTube-kanalerne. Der livestreamer Knæk Cancer den aften. Hvad laver du, Victor? Det har vi. Det er det, vi gør. Allerede i ærme, hvad der skal ske. Men det kan jeg desværre ikke fortælle jer om lige nu. Men jeg ved i hvert fald, der kommer til at ske lidt forskelligt. Bare kald mig for Torben. Fordi der lurer mig, om ikke det kan... Nej. Jo, jeg går godt øjeblik om. Der bliver nogle giveaways den aften. Der er jeg vinder. Hallo. I knækkantaren. Nej, gubbis. Det gør jeg. Hold, gubbis. Og hvad det er, og hvordan det er løs, det kan jeg slet ikke fortælle endnu. Hvad? Jeg ved bare, der bliver det? Noget. Er det noget Farm 22-værk eller? Jeg kan ikke fortælle jer, hvad det er. Det er... Jeg ved ja, det ikke. Der er ingen, der ved det. Og det hjælper heller ikke noget at spørge Holst, for Holst ved ikke, hvad jeg er i gang med. Det er jo ikke, der er ingen, der ved det, fordi... Jo, Holst selv ved det. Ja, jeg ved det godt. Ja, så er der heller ikke ingen. Så er der en. Jeg ved det godt. Hvad har vores ballevogn henne? Og Mutti ved måske lidt af den. Den står i en lade. Det gør den så ikke. Og det bliver sindssygt godt. For I alle er hovmand, høj og høj mod dig, Hjalte. Og hej med dig, Hjalte, hovmand. Åh, kom så trykket. Åh, hvad? Det er ikke der kører den gamle pakke, der går tyskopsmestid, mand. Hej, Mutti. Hej, Mutti. Mutti, er der nogen opbetaling? Mutti, hvornår? Jeg tror faktisk, der er kommet en 100-rund. Okay. Fra hvem? Ja, det er fra en sms, jo. Måske. Det kan man aldrig vide. Men det er da super, super dejligt, at der er kommet ekstra penge ind igen i dag. Mega fedt. Der er ikke engang at sige, at jeg skal holde på bremsen. Nej. Det er mega fedt. Mega fedt, der er kommet 100 kroner med ind igen i dag. Hvordan kunne det der lade sig gøre? Det ved jeg ikke. Og brænde på den side. Jeg kom til at køre mit hjælp. Og så får vi lige Torben, som har doneret. Nej, ikke doneret. Abonneret. Mega, mega fedt, at du vil være med til at være abonnent inde hos mig. Ja, han ved ikke, hvad han har sagt. Jeg er til Pelle. Hold nu mund. Det er noget, han selv har gjort, jo. Nu har jeg lige om lidt unsubscriberen, og så skriver han bare... Det ved jeg ikke. Så har jeg ikke engang tænkt på det. Nej, han gør det ikke. Ej, det er bare for sjovt. Det gør han da ikke. Jeg har hjælp. Jeg troede ikke på noget, den gik bare ud. Og MS Livendag spørger, hvor mange penge vi samler ind. Vi har samlet den første uge her, har vi samlet. Og det er jo en uge, vi har kørt i dag. Lige nøjagtigt i dag er det en uge, vi har kørt. Vi har samlet 1800 kroner ind den første uge. Og det er super, super fedt. Så vi kan få det der strammet på. Så sætter du det op, chicken. Så vi håber lidt på, at vi når op på... Op på det samme som sidste år. Og vi håber selvfølgelig også på mere. Hvordan? Så er vi i køben. Nej. Så... Ja, det jeg håber vi jo selvfølgelig på, at vi kan. Ja, jeg skal ned til dig. Og... Ja. Det tror jeg på, at vi kan. Og en, som jeg engang lærte i det her fjernsynsprogram, intet er umuligt. Den, der bærer viljen i sig selv, og det gør vi jo. Nej, det er ikke umuligt. Vi skal nok nå det. Ellers så må vi jo. Men vi gør det bare igen. Bare kører med den for løde. Og jeg ved også, at der er også noget med,
Der bliver også noget med nogle børnecancerfond og noget på et eller andet tidspunkt, ved jeg. Jeg håber ikke, at der kommer nogen imod os engang. Men det her ikke. Og der ved jeg nemlig, at det... Ind til børnecancer. Jamen, jeg ved ikke, det er bare den. Men mener man så til børnecancerfonden, der ved vi jo lidt, at der er en, der skal cykle med på børnecancerfonden. Kan du have hjælp? Ja. Ikke? Der er der nogen, der skal ud og cykelpille, det ved du jo godt. Ja, jeg skal. Nå, det er ham der. Du skal ikke. Ham der, ham den ene, der skal cykle til Paris. Nå, det der. Det der, der har vi jo lige en, der skal cykle til Paris i børnecancerfondens navn, du. Og samme penge til børnecancerfonden. Wow. Og det bliver super fedt, at Holst han vil cykle hele vejen. Fra Fyn og til Paris. Du kører den forkerte vej, altså. Nej, altså, hvis jeg kører den her vej, så går det hurtigt. Og jeg får desværre ikke tid til at tage ned og hilse på ham, når han kommer fra. Det gør jeg ikke. Anker cykler med, siger han. Nej, jeg cykler ikke med. Jeg cykler med ved siden af. Og Christoffer Søndergaard Nielsen skriver hej, og hej med dig. Okay. Jamen, Anker, du cykler bare med på din 3-hjulede cykel, eller hvad? Nej, jeg tænker på, hvis I donerer 100 kroner per kilometer, jeg kører. Tag med. Tjener du i hvert fald vores hus? Til, altså til knæk børnecancer. Ja, jeg ved ikke, hvor langt det er. Der er på... Der er på 1000 kilometer eller noget, ikke? Der er nok... Der er 2.000 kilometer, nej 2.000 kilometer. Nej, der er 1300. Til Paris? Ja. Der må være længere. Nej. Ellers så er der ikke 13. Nej, det er 13. Nej, det er... Men per 1 kilometer kører, donerer I 100 kroner til knæk børnecancer. Nej. Hedder det ikke det? Knæk. Jo, men... Det er jo nogle nemme penge, så. Der skal du ikke cykle ret langt, jo. Nej, for jeg cykler nok kun én af dem, hvis jeg gider ikke mere. Jeg kan ikke engang cykle hele øen rundt, jo. Det kan jeg godt, det har jeg gjort. Uden at blive forpustet. Det har jeg gjort, ikke. Men heroppe, der skal holde os op og høste. Jeg tør ikke køre høste her. Ellers så gør jeg det, jo. Jeg gider heller ikke presse om, at jeg er den eneste, der er gået. I år presse mig, eller hvad? Mig, hvor? Jeg kører med det, skal jeg gå ind. Nej, jeg vil ikke gøre mig at køre. Mm. Og det er ikke fordi bremser der ikke for god i den traktor her. Jeg har ikke engang taget helt. Han kører bare her i tomgang. Alle vogne er allerede ved at være fuld. Og når jeg kommer herned, så skal jeg lige have en tår drik, kan jeg mærke på halsen. På halsen? På halsen. Sikke. Nå, der er vi lige stille her. Så tager vi lige en tår drik. Noget. Vi har op sammen. Saft her. Så skål med jer alle sammen. Jo. Skål! Hvad skal... Jamen altså, jeg tror vi stadig gør noget den anden. Nej, jeg har lige sagt, at jeg blev ikke skåret ned igen. Okay. Ah, det var dejligt. Gubis! Gubis, du behøver ikke at køre ind i mig hele tiden. Yep. Og så lav noget. Slå! Hvor langt er I dernede? Hvis mangler en opgave, så har jeg en til dig. Jeg mangler ikke nogen opgaver. Nej, det er til Gubis. Jeg tror faktisk, der er en nemmere og en mere sikker måde at holde på. Jeg kunne da godt bruge en hjælpende hånd, måske. Ja, end det der. Ja. Og Patrick skal være. Ej, Patrick. Og det er, at vi slår det hele, og så bruger vi den der gardere pickup. Ja, det kan da godt være, at jeg får brug for nogle hænder lige pludselig. Den har en lidt større tud. Har du ikke høj hånd nu? Jo, det har jeg, Pelle. Men er det ikke næsten det, vi gør? Ja, det er hentet den her skylder her. Nu skal jeg bare lige have sået den her lille mark færdig her. Det er meget tre gange. Fordi, Så tror vi, er færdige med det. Så er vi færdige med at så, og så skal vi bare overslappe af på sofaen, indtil det kommer op. Så regner jeg med, så kan jeg hurtigt hjælpe med at køre og slå det. Nej, det tror jeg så ikke, vi skal, fordi at, vi skal ned og have brugt nogle penge. Og det var jo noget endnu inden der kommer op, og vi skal nemlig have hentet noget grisebord. Jeg ved ikke, der var nogen, der snakkede om, at vi skulle have et eller andet teleskoplæser, eller et eller andet, der holdt ned ved shoppen, vi kunne læse med. Jeg kan bare få lov til at låne min frontlæser, tak.
Eller et eller andet. Det er godt, Anker, så skal vi bare sælge det her gamle stykke madpakke her. Nej, nej. Madpakke. Jamen, jeg skal bare vide, hvad det skal være for noget. Bare en teleskop. Nej, en gaffeltruk. En gaffeltruk? Er du fuld, Anker? Nej, vi gør det lige på en anden måde. Hvis I henter jeres slåsæt. Det er fordi, den jamen, der tud... Så kører jeg, jeg en gaffeltruk. Og så er der noget. Så vi kører lige begge to derned. Nu? Nej. Ja, så kører vi tre og slår det deroppe, så river det sammen. Ja, og så tager vi, så køber de den der dims. Jamen, er I færdige med at køre med den der? Nej, det er fordi den der tud, den er ikke... Vi har solgt den der gamle slitter der. Okay. Dems tud, den er ikke sådan helt vildt glad for at tømme i vognen. Det er sådan en gammel tudepæs der, den er ikke så god. Så blev vi færdig med den, Mark. Han lærte pæsikkerne. Hvad? Så skal vi bare hjem. Hvad? Og så har vi ikke... Og jeg kan lade det. Jeg kan også købe en vasker og stille dig hjemme et andet sted. Ah, det er lige for... Kan du købe og rive for mig 234? Jo. Så er det jo. Kan vi ikke lige bytte... Nej. Glem det. Jeg tager 14. Det har jeg da ikke kørt før, har jeg det? Og vi tager en tur rundt på mappen og kigger. Jeg skal jo nu, her. Jeg har overlæst på min vogn. Jeg ved det ikke, Siggy. Hvorfor? Er det min halv time eller noget? Ja, sådan noget lignende, ikke? Jo. Okay, Pelle. Der måske være en vej ned her i dag. Det er godt, der ligger nogle betonklodser her. Kan det bare være rige vand? Sådan der. Den står op foran lige ved siden af maskinhuset. Nå, vi får hjem. Og Super Cheese skriver hej og hej med dig. Super Cheese. Super Cheese. TV. Super Cheese. Super Cheese. Nå, no, er det Krasch, eller Høge, du kommer ind med? Nu skal vi se, om der er nogen hernede. Pille? Ja. Er det Høge eller Krasch, eller hvad er det? Det er Krasch. Okay. Okay. Er det så, at jeg har skåret ind, eller hvad? Det må det være. Så kørte vi lige forbi. Box. Om jeg ikke skal lave noget, MS. Jeg kører som en gal rundt der, og så skriver Michael Christiansen, hvor gør Gokke? De er ikke med her. De er taget på ferie. De er taget på ferie, lang ferie. Er på hovedgrav. Så. Det er lidt en skam, men de holder desværre lang ferie. Så, men sådan er det bare. Jeg vil gerne lave Gø og Gokke, men og det tror jeg faktisk også, at Lisby vil. Men sådan er det ikke lige i øjeblikket. Men så finder vi bare på noget andet. Jeg tror ikke de andre vil. Nej, det er så nok det. Det tror jeg heller ikke, men det er så det. Men er du ikke om med at slå, eller? Hvad laver du ting? Der holder den der dejlige lyserød. Nå ja, tak, så kan vi bare kaste noget ned igennem det hul der. Ja. Sådan. Det er vi skal også have alle vores Skal over hende. Hangballer til lige herovre, så de skal helt ind i hjørnet. Hahaha, MS. Jeg gø jer her. jeg er nok god med dig. Gø jer her, eller kører lige så dårligt godt. Ellers, ja. Jeg er god med dig, du. Hvordan kan du se, at jeg ikke har været så, Sigge? Nu skal vi om og hente vores vogn i om. Og så skal vi lige ned og hente noget grisefor.
Griseforer. Ja, griseforer, for det var noget endnu inden vores kom op jo. Hvad er en griseforer? Griseforer. Nå. Han gør det, er sådan noget, du kører med, sådan noget skårligger, halløj. Jeg tog, fordi jeg liste den. Hvorfor? Sådan. Fordi det skulle gå stærkt. Nej, det behøver det. Så kører vi op og henter det. Og sådan sådan set mindre end din. Og så skal vi op og se, om jeg kan finde ud af... Kan, hvad hedder det? Kan jeg finde ud af at køre med sådan en gaffeltruk, eller jeg smider det hele jeg på? Jeg tror, jeg skal have mere pille end det her. Hvad? Jeg tror, jeg skal bruge mere end det her, jeg allerede har taget. Og det skriver Sjus, så kunne man være her, og det er også super fedt, Sjus, du kunne være her. Fedt. Så har han fået arbejde, eller arbejdsmad, aftensmad hedder det. Det er super fedt. Super fedt, ja. Arbejdsmad. Jamen, det er ikke så meget, du skal sige alle de ting der, vel? Nej, nu har vi lært noget nyt, jo. Hvad vi nu lavet? Falske. Vi har lært noget. Jeg vidste jo ikke, der var noget, der hedder arbejdsmad, så... Arbejdsmad? Og MS griseforer. Ja, du har jeg sagde griseforer. Ikke forer. Hvem har taget min New Holland ned fra loftet? Hvem er det græs i oppe hos mig? Det vil jeg have. Ja, den kommer. Og Susan fik kalkun og æblegrød og fløde. Fedt. Åh, det lyder godt. Sammen. Ja, de skal jo ned i maven alt sammen alligevel, så det kan jo lige godt komme sammen. Okay. Ja, det er æblegrød med... Det skal ikke have det engang i sammen, sikkert. Det skal bundes. Altså, ja, vi kunne da også godt... Jeg kunne da egentlig også godt spise dessert, men jeg har ikke noget. Dessert? Ja. Nå, jeg er blevet stoppet. Eller eftermad, eller hvad man skal sige. Eftermad? Eftermad? Eftermad kunne man så ikke lige så godt bare kalde det aftensmad. Nej, det er sådan, at man spiser eftermad. Meget... Jamen, så prøv det også. Og så skriver Ronny eller Schuss så, at de forstår ikke sejrøsk. Nej, men vi skal ikke sove. Det hedder også fingermad. Det kan vi heller ikke gøre for. Men altså, jeg vil sige, sådan en gang kød, kænd og kæver, det vil ikke være tosset. Kød, kænd og kæver? Ja. Kød, kænd og kæver? Ja, nej, det er nok... Hvorfor ligger det der? Altså, det er... Noget, der smager rigtig godt. Der var en valg gennem loftet. Det er noget, det kan noget. Ja. Det kan noget. Nej. Åh, syltet grisetær, det er noget, der er godt. Vigler. Nej, Anker. Hvad? Jamen, hvem har... Der tror jeg også lige, jeg står i, Anker. Okay. Jeg stod altså bare, jeg hørte. Sagde, og og Sjus, han skal jo fuldskaver. Ja, det er også godt. Det er også godt. Meget bedre. Jamen, det er et godt spil to. Just. Kød, kænd og kæver og fuskæver. Victor. Det er godt. Det er mega godt. Det var lige før, den hoppede op. Sådan. Hvad sker der? Hvad er noget ved her til? Og hvad var det, jeg skulle her? Wow. Ja, der er det bedre. Hvor du ikke gøre pisse bestyret, ja? Hvem er den vogn, der står her? I sæt på mig. Hvem er den vogn, der står ved forhandleren? Det er mig. Så hent den. Jo. Nej, det er fordi, jeg skal bunde dem lidt igen. Er det hø eller græs? Det er græs. Nu får du lige dit sortet op i den, ikke? Nej, der er græs i den. Hvad der? Er der græs i den? Ja, der er græs i vognen. Jamen, det er nu, der er sortet, eller? Victor, ud! Ja, okay. Du står og fylder det hele, jo. Victor, ud! Victor, jeg mener det, ud! Ud! Ej, men, okay. Det er, der står to paller sortet op i Ankers vogn. Victor, stop. Skal jeg lige hurtigt smække det her sammen? Jeg skulle købe noget for. For? Noget for. Skal du købe noget for? Jeg skal købe noget for. Eller jeg køder og presser. Vi skal lige have lidt... Jeg har så vognet. Det er til vores... Tiki? Victor, du kan godt hjælpe mig, så skal jeg op. Lige hurtigt smække det her sammen, eller hvad? Læg dem om på min rive det sammen. Vi køb fem. Jamen, hvad er det for en rive, du har? Ikke nogen, eller lige så bare en. Og hvad var det så, jeg sagde, skulle vi skulle have næste med? Hvad er vores rensjern, ja? Hestefoder. Skal du bruge det nu? Jeg skal ikke bruge hestefoder. Skulle være en gaffeltruk, siger jeg? Ja. Okay. Okay, vi har sådan en rive, jeg kan køre bare ned og rive det. Det tager dårligt. Sådan. Så står der en gaffeltruk op. Ja, men det er også derfor, jeg skal lige hurtigt smække det sammen. Jeg tror, vi har baller nok. Der er ingen grund til at lege en af dem kæmpe store rive. Nej, jeg tænkte mig at tage den der gamle, jeg prøver, ligesom, jeg vi kan... skal bruge P2 til.
Om jeg kan finde noget at køre den her. Det er mange år siden, jeg har kørt gammel, tror jeg. Jamen, så vent lige for mig, så kan vi følge sig ned til shoppen. Nå, jeg er der nu. Der er der noget så mange gange, de må hellere have den der til. Ja. Skal jeg hjælpe dig, Fraser? Jeg skal da lige afprøve selv. Jeg har aldrig kørt det. Nej, jeg har en frontlæser til at stå her nu. Frontlæser? Mm. Nu er vi lige blevet enige om at købe den her gaffeltruk til det pjat, jo. Nej, det var fordi nu stod den hernede, fordi jeg pilte den af min traktor, jo. Fordi jeg ligesom skulle have noget foran. Tror du ligesom det? Jamen, det må du da godt lige være med at smide. Jeg kom fingrene forbi shoppen. Jeg skal jo nu gå, hvis der er jo. Men jeg tager bare det vand, det er hurtigt. Altså, det kan man også være uheldig at vinde i... I lotto? Ja. Nej, hvis man skal køre farming league, hvis ikke man er hurtigt nok, så kan man også få sin gaffeltruk at køre med. Jeg har fået fjerten at køre med. Den er altså lidt god, der, det der vi fandt ud af, den er altså også okay god. Og den er fjerten der? Ja, den bakker hurtigere, end den kører frem. Den kører hurtigere. Det så mig godt, ikke også? Altså, den bakker hurtigere, end den kører fremad. Fjerten er inde i ligaen. Den ro skal den da have. Det er lidt mærkeligt. Det er dumt. Og så skal ordentligt lige knække, og det skal du have i. Ja, hvis man skriver knæk, så kommer den op med linket til det hjemmeside, hvor vi har vores knækkanter inde på. Du får det inde på knækkanters TV2 hjemmeside. Og det er fuldstændig lovligt, det vi sidder og laver. Nej, vi har det. Jeg troede, det var ulovligt. Nej. Det er derfor, jeg har været med til det. Altså. Men tænk, når du kommer hjem med den vogn der, så tager du bare den anden, ikke? Den anden vogn? Ja, og så gør jeg det og fylder den. Jo, hvad, var det, hvad var det nu, vi kaldte den? Den er den rigtig til at køre med den her vogn. Prøv at se det her, Fred. Det kan noget, hva'? Ja, det kan noget. Åh, oh, slik i! Ja, ja, ja. Er du ved at have det til den der, eller hvad, Anker? Ja, jeg skal lige... Fedt. Og så skal jeg lige have... Han kunne have alt. Så skal jeg prøve, at vi tager den indenfra. Alle bag de solber her, fordi så skal der lidt kant midt i rosten. Det er det, vi får mest af. Kan vi lige se, om den virker? Er den nye? Er den nye hvad? Det er fuldstændig sammen. Så har vi fået 5.000 liter riseforer. Jeg tror lige, du skulle til at sige 5.000 kroner. Kan vi ikke købe 5.000 kroner riseforer. Kan vi ikke købe 4... Jeg bliver holdt nok glad. Kan vi ikke købe 5 store minibiler? 5 store minibiler? Så skal bare til din vogn bagefter. Kan vi ikke købe til den? Fordi så har vi noget at ligge ballerne bagved. 5 store minibiler hvad? 5 minibiler baller. Jeg parkerer gaffeltrukken herovre. Så Jacob Rikke, hej og hej med dig, Jacob. Hej Jacob. Åh, ham kender jeg. Hej Jacob. Så. Så jeg satte gaffeltrukken herover. Hvorfor så? Han sidder sådan med en hej. Hæv du lige en håndbaks? Ja, jeg kan faktisk skrive hej, jeg har overhovedet ikke opdaget det. Og så spørger han, om vi skal køre efter Leifstein. Det er jeg altså ikke. Nå. Det er fordi, du er kældvogn. Jamen, Anker, han kan ikke tage Ankers vogn. Der er så fedt op i den. Jeg kører op og henter 5 minibil. Der er solsø op i andre form. 5 minibiker. Har de købt? Lad mig nok se. Jeg køber til det. Boing, boing, boing. Så har vi lige klaret den. Der har vi 6. Køb det. Ja, det ene der vi har derhjemme, så har vi 6 tilbage. Hvad er det der? Køber du det, Pelle? Ja, vi har købt grisefor. Så vi har ikke, det er ikke kommet op endnu, så vi kan ikke gøre noget. Mangler du noget at hjælpe eller noget at lave? Ja, mig. Skal vi ikke bruge det bare til at... Nej, det tror jeg da ikke. Måske hjemme lidt der, så skal jeg ud og sprøjte en mark eller to. Det er der at have ballerne... Nej, det er ballerne oppe i rum, sådan. Så henter du dem også nu. Ja, jeg er på vej. Jeg henter dem på vores ballerum. Det skal også nås.
Jeg må jeg lige komme hjem med den. Nej, den lille. Altså, jeg kommer ikke sovnigt her på den gård her. Det må jeg lige sige. Jeg er kørt. Det må jeg simpelthen lige sige. Jeg kommer tilbage nu. Nej. Hva? Jeg er kørt. To. Kom her, nej. Vi skal op og arbejde, arbejde. Jamen, jeg er lige ved at gøre noget for Pille nu. Det skal du ikke. To gange med at gøre noget for jeres egengård. Hvad med det græs dernede? Har I samlet det sammen? Nej, det skal vi ligesom i gang med. Ja. Jamen det er nede på mark 25, I har fået af mig. Ja, men vi har ligesom to marker i nu, eller en mark i nu. Pelle? Ja. Men jeg kan ikke engang rive det sammen. Jeg kan ikke engang rive det sammen. Jo, det kan du lige om lidt. Jeg er nemlig færdig med min rive, skal du låne den. Har du købt den der? Ej, det lyder altså godt, man ikke går ned for at trække. Eller du er ved at sidde og opdatere, just der ikke går så stærkt. Det er nok okay, det der jyske net, det ikke er så hurtigt. Hey, hvad er dit problem? Det kan godt være nettet deroppe i Skype, hvad hedder det, Skypeby? Det ikke er så hurtigt. Hvad? Hvad hedder map, og det hedder det er polsk map. Det er polsk map, og det hedder... Det hedder... Ja. Det hvis I hedder, kigger her... Det hedder... Det ved ikke. Det hedder noget det med hedder, S. Det hedder Switch Talk... Det er et eller andet mærkeligt. Twitch Talk? Der står lige... Ja, det er SWIETOKRZYSKIE. Ej, det er minibig, jeg jo forstår. Hvor er bygget, eller? Og det er... Twitch-talk-wise, eller sådan noget. Jeg kan ikke udtale det. Twitch? Det er ikke Twitch. Twitch-talk. Det er ikke TikTok, vel? Ja, jeg siger heller ikke TikTok, jeg siger Twitch-talk. Den er fed, den her. Twitch? Drenge? Ja. Nej, hvad? Nu kan jeg fortælle jer, der er kommet 200 kroner ind. Fedt. Det er rigtig godt. Og jeg kan lure, hvem det er. Så vi siger mange tak til Jus. Og mange tak, Jus, hvis det er dig. Mange tak, Jus. Og... Ja. Nå, okay. Nu forstår jeg det med. Og Jacob Ritz. Hej med dig. Og velkommen til. Rikke. Det vil så sige, det er meget nu at sige, vi er oppe på 2.000 kroner lige nu. Man skal tænke på Rikke, hus Rikke. Du siger det forkert, Fris. Hvad siger jeg forkert? Jakob. Det er Jakob Rikke. Det er Jakob Rikke? Rikke. Rikke. Jakob Rikkehus. Og Ronny skriver, eller Sjus skriver, det er ikke 200, men det er 300 kroner, han har doneret. Ja, det er rigtigt. 300 kroner har han doneret ekstra. Altså, han har lige doneret 300 kroner til knækkant. Det vil så sige, at vi er oppe på 2.100 kroner inden for den første uge. Fedt. Det er super, super, super fedt. Men det så er jeg også god til matematik. Men så når vi ikke op på vores beløb, hvis det fortsætter sådan her. Jo. Tager du det nej, bare så når vi op på 8. Jeg må så rette mig selv. Det er 300 kroner i sjuserlivet. Ja, fedt. Nok. Vi lige sidder og siger, det er så... 2100 vi er oppe på den første uge. Det er rigtig godt klar. Det er rigtig godt. Men altså, Tikken, jeg vil jo så sige, sidste år, der samlede vi jo 11.000 kroner af på en aften. Så er det nemlig rigtigt, Jacob. Det er godt, der er nogen, der kæmper med at sige det rigtigt. Og jeg har allerede glemt, hvad det efternavn var. Jeg kører med stavlede baller, det er allerede glemt. Nu skal jeg lige se, om der er noget herovre, der skal sprøjtes. Det er det meget hurtigere. Der er ikke kommet noget ukrudt i det. Og det er godt være, det er sådan en startskole. Og Emil Nordtoft, dags og dags med dig, Emil, og velkommen ind. Vi runder og kigger, om vi skal sprøjte marken her. Det skal vi ikke. Det kommer... Der kommer cirka 28, hvis jeg... 27 for mig, hvis jeg livestreamer alle resten af ugerne.
Jeg har misset 3. I hvad siger du, Pelle? Jeg har misset 1. Helst komme en om dagen, cirka. En hvad? Livestream om dagen fra Knæk Cancer. Rektoren har i midten. Ja, en om dagen kommer der cirka. Altså, der bliver forhåbentlig... I 4 uger. Bliver der livestreamer hver dag i 4 uger. Tak, Tiki. Hvis man kan. Og der kan jo godt være, nu er det Holst, der er uheldig, han er på arbejde, så han kan jo desværre ikke livestream. Ikke den her uge. Ikke den her uge, men det kan han så i næste uge. Og det kan han faktisk igen fra på fredag. Og det bliver bare... Og der smutter jeg desværre igen. Og der skal jeg anker til ud at besøge kæresten, tror jeg. Ej, nej, jeg skal hjem og bag kage, og så skal jeg da hjem. Han skal hjem og bag kage, han er jo hjemme hele tiden, men nu skal jeg lige finde ud af, at jeg skal stille vores. Kan jeg lave chokoladekage? Der er ikke noget, der er jul på den her, om I kan trække den her. Håndskyldningscheesecake. Ja, godt af. Håndskyldningscheesecake. Håndskyldning. Jeg synes også, at det er håndskyldningscheesecake. Jeg skal overhente vores lille doktor. Så er det væk, chicken. Jeg vil prøve den der. Nu har hentet en lille traktor herovre med fronten, sådan så. Væk. Nej, chicken væk. Kør traktoren væk. Nej, chicken kør den væk. Hold den. Victor, jeg vil prøve den der, dimster. Hold den igen. Uden gas. Nå, jeg kommer ned nu, Tiki. Lad den holde ikke der. Jeg holder her. Nu lad. Kom nu. Nu skal jeg lade det om at få alle banderne derovre. Og så skal vi heller ikke bruge... Så må vi se, om jeg skal have væk den der, for den står derovre, tror jeg. Ja. Tiki, der kommer en ned til dig nu. Bum, siger den. Den er så fed, den traktor her. Så vi skal lige over her. DSA. På fuld skrald her. Faces. Ja. Skal du lave reven? Jeg skal ikke lave det. Det er ikke mig, der skal bruge det. Kører I, så kører jeg ned og bliver det. Og Mikael Jensen skal have. Og hej dig, Mikael. Skal der samles græs ned på den der 119? Nej, ja. Du skal bare bruge en morgen, så skal jeg nok fylde dig. Jamen, jeg kører bare med pick-up. Den der, hvad hedder det? Det er jo Pelle, der har lovet at have det kraftige med, så han må... Bobcatten, den skal med. Var det Pelle, der skulle have det? Jeg troede, du var Torben med dem. Ja, eller hvem var det? Det er jo sikkert. Jamen, så er Torben. Det er Sigge, der skal bruge det kraftige med. Jeg ved ikke, hvor lang Sigge han er i hans projekt der. Ja, han er snart færdig. Jeg har tjekket, han kommer herop. Han har ikke færdig der. Det var altså ikke så. Nej, skal jeg køre ned og rive den, eller hvad, Sigge? Hvordan? Det må du faktisk godt, og så kom herop igen bagover. Hvad stejler vi? Vi stejler også med den her. Men lige, vi skal lige have alle snubberne inden, Klaus. Hvad sker der herude? Hvor er vi væk, Klaus, henne? Hvad står derovre? Kan vi ikke trække den derovre? Oh, jo. Det går lige. Ej, tjekken, kom herover, lige en anden hov. Har vi en jordhøjde, så kan de lade sig gøre. Jakob Rikke, er det alle i dag, der skal livestream? Jeg ved faktisk ikke, hvordan man livestream. Jeg gør. Jeg tror, jeg gør. Jeg tror, jeg er 3. Men jeg regner med, at jeg gør fra i morgen af igen. Vi er 3, der livestreamer i dag. Fordi hold stikker med. Og så er vi alt 4. Det er jo lige over at have hvide driksen i lægter her. Samler græs. Nej, kom nu herhen. Hvad har de til i morgen? Jeg samler græs. Nå, jeg er fri for i morgen. Det? Derfor giver jeg dem mad i dag. Kom nu herhen. Åh. Pikken, kom herhen nu. Jeg er fuld. Nej. Røg jeg lige ud? Nej. Nej. Jo, det gør jeg. Du kan jo høre os, jo. Jo. Du er da ikke bare ude at spille. Jo, der var en. Spil lukket bare ned. Der var ikke der. Det kunne vi se. Det er mega. Det er ikke mega fedt, men Du kan ikke engang have. Det er mega ærgerligt. Alle anker han lige valgt at forlade serveren. Midt i det hele. Det er der ikke det hele kukker ved. Så er den der. Prøv bare at komme ind igen. Nej, kør. Nej, det er ikke kør, det er gris. Kør. Nej. Det er Nå, jeg er fuld. Grisefor. Grisefor. Ikke grisefor.
Det er en gris med uld. Det er en gris med uld. Og det er en uldgris. En amogris. Altså, man kan godt få, hvad hedder det? Man kan godt få uldgris, jo. Oh. Problemet, Anker. Jeg skal lige ind i spillet. Der er noget med den der uldgris, der jeg kan ikke lige huske, hvordan det er. Om det er noget med din dansk græs, jeg kan faktisk ikke huske det. Det var godt, det der. Åh, du er der på lige her. Ej, det er der. Jeg mener faktisk, at den der uldgris, det er en dansk græs. Men det er også kun danskerne. Ja, men jeg mener, den er... Det er også kun danskerne, der har uld på deres fæs. Nej, det er ikke kun fræseren, der har det. Jeg har ikke uld på min gris. Han har... Han har griseborg. Og så skriver... Hennel Holm Nielsen, a.k.a. Pelles far, har lige... SMS'et 100 kroner til Nick Hanser. Har lige fedt. Fedt, Kenneth. Tusind tak, Kenneth. Og tilbage. Pilles far. Og så må vi, får vi nok at vide lige lidt fra Moody, om det er, hvordan det går i... Så kan man selvfølgelig skrive uoptegn og knæk herinde i chatten. Så kan man selvfølgelig få øje på det. Fordi så kommer man direkte ind på vores side. Ja, og man kan se, hvad der sker. Top, du kom ind der, Anker. Ja, det er super fedt. Det var altså et træls tidspunkt, du lige kom ind, Anker. Jeg holder døden op ad en bak. Halløj. Halløj, ja. Muli kan fortælle jer, at I er oppe 2300 nu. Fedt. Muli Magaroni. Mega fedt. Hvem mega har skålet sådan i tiden? Jeg har skålet op på tiden. Den er på 5. Er 20 grader. Jamen, jeg har skålet op på den. Der er 18 grader. 20. Jeg har skålet op på tiden. Der står kun 18 ved mig. Der står kun 18 grader. Der står 20 ved mig. Der står 19 ved mig. Og 18 hos mig. Der står 18 ved mig. Og der står 11 grader i jorden ved mig. Nej, forresten, jeg joiner. Ja, yeah, no shit, du er ligesom inde. Anker, du er ligesom kommet ind, ikke også? Bare sådan for... Bare lige sådan. En god ordens skyld. Der er en på Jernø. Der har uldgris. Skriver... Ja. Hvad er Jernø? Jernegris. Det er nok en ø, hvor der er jerngris, åbenbart. Det er uldgris, det var mennesker lige skrive. Hvem? Er der mennesker, der lige har skrevet? Jernø hedder det. Jernø? Nej. Jernø. Altså, H-J-A-N-Ø. Han troede, det er B. Ja, Jernø. Jernø. Victor, de skal ikke herover, de skal ikke derover. Der skal flere ballade. Har du været på Venø? Du har vi kan arme et dørgræne. Ej, det kan bare åbne, så stopper det ud. Der står det ud. Eller, tjek, nu skal vi til at gøre det fra dørene. Vi skal lige have fjerne bånden. Kan I ikke lave så, der er fri til døren, som den er bare fri? Jeg er for pille, vi går med på der. Jamen. Nu bliver jeg så. Vi skal lige have den her balle af. Jeg kan ikke se, at jeg kommer fra. Ej, den kan jo ikke gå derind. Så jeg bliver nødt til at smutte. Hvorfor? Åh, mit så. Ja, fordi jeg er det ikke bare med at skyde os. Nej, ikke nu. En halv time. Nej, vi kunne have live i en time. Og vi har lige været live i en time nu. Sådan. Og hvis du lige venter 10 minutter eller sådan noget, så er vi ved at kan... 10 minutter plejer det ikke, men 1. Jamen altså... Ja, så hjælper det på det. I går, der lavede jeg altid også en time og 20 eller sådan noget. Og det er sådan lige... Det var kun en time. Altså Tim, hvor langt er du nået? Jeg har nået nu. Jamen, hvem var stille den der forstal lige der? Forstal? Så tager vores bolle over til dig, eller? Hvordan vil du have dem med? Begge to. Så må du lade den ene stå. Nej. Jo. Så skal jeg begge mine med. Ja. Men så skal jeg nok gøre det, for at sige. Hvad skal du nok gøre? Kør græs. Jamen, så skal I bare smage skyen jer, fordi jeg skal smage. Jeg er i gang med at leve det samme for jer. Ej, Tjekken, du kunne måske have tage den lidt bedre. Hvor... Nej, lad lige stå. Hvor holder hvor den? Hvor er jo det græs sammen henne, da? Pille. Nede på jeres mark.
Hvor holder den anden vogn? Hvor er den? Jamen jeg kan godt køre op og presse det, hvis det skal være. Men så bliver det kun småballer. Nej, det skal vi nok køre. Der? Ej, er det også sådan en dobbeltvogn? Det gider jeg ikke køre med. De vil selv have lov at presse det, det må de også køre. Så kører op og hente min. Så kører op og hente Langas, der kan være. Jeg skal lige have købt en vasker her lige om lidt. Jeg kan ikke komme op på... Kan man ikke tage noget? Måske. Hallo. Au. Er der nogen, der sagde noget? Nej. Ja. Jo, Pelle. Jo, min mus der er forsvundet. Er din mus forsvundet? Ja. Fedt. Så er det en levende mus eller en computermus? Ja, det kan man simpelthen ikke. Så må jeg... Men en computermus? Nej, det får bare hoppe. Men jeg vil... Der er ikke kommet hjem mere. Den man Lars er ikke med jo, i dag. Lad mig Lars. Han sidder her i rummet, ikke? Det går hårdt. Lars! Åh, så faldt den af. Lad mig Lars. Fedt. Hvad du laver? Jeg skal ramme det hul, der er vigtigt. Der kommer vi bare over og fjerne det. Lad mig Lars. Lad mig Lars. Lad mig Lars. Lad mig Lars. Victor, sig det. Ham har vi heldigvis ikke med i dag. Victor, prøv lige at sige. Sådan. Så bekæmper vi den her. Lommen Lars. Lommen Lars. Nu er jeg sådan set ved at være. Nej, vi skal... Altså, hvad laver I? Jeg kører også. Ikke noget fornuft. Jeg er et liv. Jeg kommer lige op. Fedt, jeg er. Nu skal jeg finde ud af, hvad jeg så skal lave. Nu vil jeg lige finde ud af, hvad vi så skal lave her. Og det er... Jamen, det... Ja. Du laver gubis ind med mig. Ja. Godt, min mor. Der. Han er i gang med at lave... Der skal strøges. Der skal strøges, der skal strøges. Prøv at se, hvor er de dejlige. Prøv at se, den her over, det er en ny gris. Kom, kom, Tiki. Kom. Det er en ny gris. Kom, kom. Så må du ikke løbe ud. Ja, vi skal have strøget herinde igen. Det kan jeg se. Vi laver jo på taget. Hvad laver I? Jeg synes, I det går op i hat og briller nu for jer. Nej, vi er i gang med at prøve at gøre den. Du skal slet ikke komme hernede lige nu. Kom, kom. Jeg synes også bare, du skal holde dig væk. Der sker meget fornuftigt dernede. Hvor er de henne? Nede på forgården. Okay, skub. Hvad laver I dernede? Kom, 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 ja, kom, kom, kom. Jeg skal ned og se, hvad de laver. Ja, nej. Ja, jeg skulle. Jeg skulle overstrøge. Jo, nej. Skub, skub, skub. Altså, jeg synes, nej. I larmer lidt. Kom, kom. Jeg kan køre ned og gøre klar, Signe. Kiki. Kunne jeg kunne ud og presse det ud med min ballepresse, eller hvad? Det var dig. Det er ikke, så du spørger mig om. Sigge. Sigge. Jeg har kørt praktisk med min ballepræs, eller hvad? Nej. Hvor er Pelle henne? Jeg har ikke kørt over praktisk. Ej, lad være med at kaste sig ned. Hjælp, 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 hjælp. Jeg glider ned på taget. Hvad skal vi have fået? Victor, ikke luk. Victor. Ikke for den tolan. Da, kom, skub, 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 skub. Hvad laver I? Jeg må op og kigge lige om lidt. Nej, nej. Jo. Ja, ja, ja. Og laver I ballade, så bedes min ud. Det kan jeg bare sætte mig. Det ville jeg aldrig ballade. Det er på tige. Skrås dig. Ja, Pelle, Tiken. Men jeg laver ikke ballade. Nej, nej, nej. Er I ikke? Jeg laver da falde herinde i oven i Albers kalk. Nu er der en ball lige i anden, han kan. Det er rigtigt. Altså, Pelle, den måde du råber på det, så tror jeg, der er et eller andet galt. Nej, der er ikke noget galt. Hold op, vi er dygtige. Det er bare... Pelle, jeg skal lukke døren. Nej. Nej, vi tager noget venligt for den op. Ja, gør det der, så... Diggi. Åh, vi kan ikke få den. Ja, det skal vi. Vi må hjælpe til. Åh, det gør ingenting. Det er den der bobcat. Bare lidt tilbage. Bare lidt tilbage. Bare tilbage. Vi kan lige teste. Skal vi se, om vi kan få den ind? Nej, ikke for mig, ikke for mig. Du skal lidt her til den anden. Der, yep. Hold, hold, hold. Vi skal lidt til den anden side der. Lidt op. Ej,
Nej, det er jo ned. Værsgo, Pelle, nu kører du luft. Hånd der. Den skal ned. Nej, den. Jeg ikke tror jeg heller op. Jo, der, fint. Her er vi. Vi kører ned igen. Den er fin. Jeg er derop. Holland. Hvad laver I? Hallo, hvem skubber til den? Lad være. Så er det Victor, fordi han står deroppe med en ball. Ah, Victor er den der. Hvor er der en der? Ej, chicken, hold. Nej, jeg vil få det. Ja, den bliver ja. Der nu. Ingen grøn. Du den? Ja, den bliver. Ja, vi har ikke engang brugt den helt ball endnu. Det var da utroligt, som I larmer i dag. Vi larmer ikke. Det her, det går meget bedre. Så må vi presse videre i morgen. Og der er ingen, der rører ved det der ballebånd nu, og der er ingen, der kører den der vej og kører ind i det. Jo, det gør jeg nu. Okay, luk alle bordet. Eller jo, hej med dig, Laurits. Så må du op og kigge, hvad okay, jeg laver. Vi lukker alting. Så skriver... Jeg skal bruge meget hjælp i morgen til det her. Super jamen, flot klaret. Super flot klaret. Vi må op og kigge. Sådan, godt gået. Jeg siger bare lige, at der er kommet derhen, hvis ikke det har været for min hjælp, Pelle. Det vil du også sige. Jamen prøv at høre, hvis jeg ikke har fået dig til det, så... Hvad står skriver Laubauer Official? Hej. Hej, Laubauer Official. Ikke så røg, andet end at hvis du lige spoler 500 skade, så får du grin på læben af. Ja. Hvorfor er det? Hvorfor vil jeg gerne lige have sådan her om? Ja. Nu får vi altså sat det godt. Eller, du rører ikke noget. Brian, du rører ikke noget. Du skal ikke gøre ligesom i går, fordi vi har brugt så meget tid på at få det her til at du. Hvad er det, I har lavet? Det kan du ikke se det? Vi har lavet rum til forskellige baller. Med små, nej, store baller. Her, der skal være græsballer. Her, der skal der være handballer. Hva? Og her skal der også være handballer. Er vi ikke hvor skal I så høre hen? Så skriver jeg med Slimming. Det er jo, det bliver til at høre. Det er jo, det bliver jo til at høre. Ellers så smider vi det... Ja, jeg ved godt, hvor vi smider det hen. Den her bånd her, den har aldrig været kommet hen. Kom her, Pelle. Pelle, kom. Ja, men det kommer til at lægge hernede. Høj, det kommer til at lægge herinde. Hvor er du? Du kommer bare til at lægge herinde. Herinde, i det her rum. Hvad laver den der bobcat herinde? Hvorfor ligger der en ball her? Det ved jeg ikke. Du kan ikke bare smide den op. Så er der kommet en donation mere på 200 kroner via MobilePay. Fedt. Hvad sker der lige i dag, man? Det er vælterarbejde. Det er vælterarbejde, ja. Det er faktisk sådan lidt helt vildt godt. Det er bare fedt. Det vil sige, vi er oppe på 2500, eller hvad? Det er bare dejligt. Hvorfor er det derovre? Vi er oppe på... 2500. Jeg troede lige, vi var på 2500, super fedt. Ej, vi har fået over... næsten 1000 kroner i dag. Ja, det er tæt på. Det er super dejligt. Jeg har lukket det ene sikker og færdsat. Og nu er tikken forladt serveren, kan jeg se. Ja, jeg røg ud. Er du røg ud? Jamen, jeg tror også, at klokken den er halv syv om aftenen. I morgen. Ja, hvor også de. Hvor at vores, sindssygt projekt med baller går løbs igen. Ja, det må vi se. Hej, hej. Det må vi jo se på. Hej, hej. Og jeg vil også sige... Hej, hej. Ned til min grise og kigge. Og sige tusind tak for alle de dejlige donationer, der er kommet ind til Knæk Cancer i deres navn. Det er super fedt, at der er så mange, der har lyst til at bakke op om det. Så vi kan prøve at få forsket mere af den forfærdelige sygdom der. Men vi er klar igen i morgen aften, når klokken den bliver cirka 19. Måske før, måske lige 5 over 19. Det ved vi ikke helt. Vi ses i morgen. Kan I have det godt alle sammen? Og vi kan hejse. Nå, vi ses i morgen alle sammen. Jeg hopper af nu.